og velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise jer, hvad jeg skal på tøj, når jeg skal i skole. Så nu skal vi lige finde mit tøj. Vi starter her. Vi starter med sukker. Dem her. Basic lyd af de der sukker. Så skal vi bruge noget t-shirt. Der har vi den her. Og great day. Eller noget. Nogle shorts. Der er den her. Og nu vil jeg lige klæde om. Nu har jeg taget på. Og det er så sådan her. Min sorte t-shirt. Min shorts. Og mine sokker. Ja, og det er så mit tøj. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Hej hej.